World Veterans Federations generalforsamling sluttede med buller og brag. Både uden for konferencesalen og indenfor. I'm sorry to tell that these lessons are very few, because we dealt very little with veteran affairs, even though it is a veteran organization's conference. De israelske deltagere var skuffede over, at de arabiske deltagere brugte meget tid på at kritisere Israels rolle i Mellemøsten. Vi har jo her haft Israel, palæstinenserne, Irak, Iran og Jordan siddende rundt om bordet her. Og der er ikke andet at sige, at alt er gået fornuftigt og pænt og ordentligt, men der bliver jo luftet nogle synspunkter, som det er der jo ikke noget at gøre ved, men det ender i fryd og gammel, så godt det nu kan. Kosovo var et andet kontroversielt emne. Despite the fact that the independent Kosovo was recognized by a number of countries, it is still not recognized internationally. Det var bestemt ikke serbernes livret, at Kosovo-albanerne blev optaget i World Veterans Federation. I want to thank you very, very much, everything. Thank you. Bjarne Hesselberg er træt af de mange politiske diskussioner under generalforsamlingen. Som soldat går i felten og kommer i kamp, så er det jo ens for alle, uanset flag, politik og andet. Og det er det, vi skal holde os til at diskutere. Hvad sker der med soldaterne? Hvad sker der med deres pårørende? Hvordan tager vi os af dem bagefter? En ting var de fleste deltagere dog enige om. De blå parader har været nogle gode værter for den 26. generalforsamling i World Veterans Federation. Vores præsident har haft en god generalforsamling. Så det skal jeg også være glad for. Det er jeg glad for, hvis ikke han havde fået en god generalforsamling ud af, at vi har gjort så stort arbejde ud af at få en dejlig ramme, så har det været ærgerligt. The General Assembly is now closed. Thank you very much.